jeg hedder Eva, og jeg kommer fra Danmark, og jeg bor i Thyregod. Og lige nu der går jeg på efterskole. Jeg går som sagt på Hellebjerg Idræts Efterskole, og det her det er sådan husene, vi bor i. Der er Hjørnetskoven og Svingen, og nu vil jeg lige vise jer et værelse. Jeg går lige ned i laden den her gang, som ligger her til venstre. Og herinde der har vi både et køkken og et fællesrum og et almindeligt værelse, hvor man kan bo. Det er sådan vores efterskole. Should I drink another drink? Say another line. I know that you may think that I'm a broken little bird. Jeg går på efterskole, og når du går på efterskole, så er du på efterskole i år. Det vil sige, at man enten kan gå på efterskole i 9. eller 10. klasse. Jeg har valgt at gå her i 10. klasse, og jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt at gå på efterskole. Og jeg går som sagt på Hellebjerg, og i weekenden der er jeg hjemme med min familie. Og jeg bor med min mor, og mine forældre de er skilt. Jeg har 4 søskende i alt, 3 lillesøstre og 1 lillebror. We are not your ordinary family, but we can all agree that we are close can be. So it don't matter what it looks like, we look perfect to me. We got every kind of love, I'm just so lucky and deep. Jeg har boet i Danmark hele mit liv. Jeg kan rigtig godt lide at bo i Danmark, på grund af SU, det danske folkefærd og det politiske. Jeg har gået til fodbold hele mit liv. Jeg har gået til fodbold både i Thyregod, og så flyttede jeg til Vejle i 7. klasse. Hej, jeg er gammel til Danmark og det danske folkefærd. Stort set alle danskere lever under anstændige forhold. Danmark er en af de lykkeligste lande, og det hænger også sammen med, at vi i Danmark har en høj levestandard. Danske kultur. Ja, den danske kultur er mange ting. Blandt andet kan det være sådan noget med, hvilke retter vi spiser, som stikflæsk med persillesovs og rødgrød med fløde. Men det kan også godt være sport. Ja, vi spiller meget fodbold og håndbold i Danmark. Ja, håndbold er nationalsporten i Danmark. Så er der også noget som tro. I Danmark, der tror de fleste på kristendom. I wanna let you know that you don't have to go. Politisk set i Danmark går vi efter magtens tredeling. Det vil sige, at magten i Danmark er delt op i 3 dele. Magtens 3 dele. Den udøvende, den lovgivende og den dømmende magt. Magtens tredeling er for at dele magten op i 3 dele, så vi ikke ender med at få et enevældigt styre. Altså, vi har demokrati i Danmark. Vi bor som sagt i Danmark. Og hovedstaden i Danmark er København. Og den anden største by i Danmark er Aarhus. Danmark ligger i Europa, og Danmark er et meget fladt land, men samtidig stadigvæk et naturgivet land. Det vil sige, at der er rigtig mange søer og hav rundt omkring Danmark. Danmark grænser op til Tyskland, som ligger lige her. Og Danmark er her. I Danmark har man skolepligt. I Danmark går man normalt i skole i 9 år. Og derefter går man videre på f.eks. efterskole eller gymnasium. Jeg har så valgt at gå videre på efterskole. Når man så kommer på gymnasiet, og man så bliver 18 år, så kan man vælge at få noget, der hedder SU. Vi er det eneste land i hele verden, som der har mulighed for at få SU-lån. SU betyder, at man får en sum penge af staten. Det vil sige, at man kan bruge det sådan, når man er i gang med sin uddannelse, og man flytter hjemmefra, kan man bruge de penge på at betale skat, når man bor alene eller mad osv. Og vi er det eneste land i hele verden, som der har det der SU-lån, som simpelthen hjælper os unge videre.